tror ikke, de har haft det smøg her. Det sagde mig, det er jo en tvivl om. Jeg kan ikke se, det er en video. Ja, hun gør sig til. Hold kæft, man. Så er det helt længe ligger der, så bagbenene der, de går der med røven lige op i øret på, ligesom. Og det er jo ikke dig, der skal skubbe af for helvede.